Grunden til, at de orgasmer, vi underviser i, bliver større end normale orgasmer, er fordi vi bruger så mange punkter. Vi bruger selvfølgelig klitoris, og det her det er kun spidsen af klitoris. Der er også to store arme, som går ned fra klitoris her, og nerveenderne fortsætter helt ned på bagsiden af lårene. Så bruger vi U-punktet, og det sidder her fra kanten og hen over her, og ligesom et omvendt U. Vi bruger også G-punktet, og det sidder lige her indenfor. Og så bruger vi A-punktet, det sidder en lille smule højere op. Og til sidst, så bruger vi X-punktet, som sidder hernede i bunden. Men det bruger vi kun, når vi giver orgasmen til sidst.